tredje A og tredje B. Så er vi kommet i gang med den lidt anderledes undervisning her i vores første uge af coronaskolen. De fleste af jer kan jeg se, at jeg er kommet i gang med at lave nogle andre småting, og det er rigtig, rigtig godt. Herhjemme der arbejder mine børn med min uddannelse, og de arbejder lidt med skrive og læse, og lidt med Ida og Emil, og hvad de nu lige kan finde på, og hvad jeg kan finde på til dem. Og så læser de rigtig meget. Men når det nu er, I på et tidspunkt når dertil, hvor jeg siger, ej, nu kan vi godt tænke os at fordybe os lidt mere i noget, så har Britta og jeg fundet en gyserroulette til jer, som I skal lave, skal skrive, og den er for til, ikke nu på fredag, men næste fredag. Den måde, I finder den på, det er ved at gå ind, og så gå ind under jeres min uddannelse. Og herinde, der skal I logge ind med jeres Unilogin. Der er nogen af jer, der har problemer med jeres Unilogin, efter I har skiftet til det nye Unilogin. I må prøve jer frem. Altså, I må prøve både med det nye og prøve med det gamle. Og hvis I slet ikke kan komme ind med det, så kan jeres forældre nulstille jeres Unilogin med deres NemID. Men der skal I spørge dem om hjælp. Jeg kan desværre ikke se jeres nye Unilogin mere, efter der er kommet sådan nogle nye regler, hvor vi ikke må se sådan noget. Nå, men herinde, der skal I gå ind. Jeg har sat lidt anderledes ud. I kan se jeres forløb, jeg kan se alle mine klasser. Der går I ind under jeres ugeplan. Og inde på ugeplanen, der kan I så se den uge, jeg er i nu. Og 3. A, de har allerede en skriveopgave for, som er for til på fredag, som handler om at flyve. Men der skal I gå frem til uge 12. Og herhen i uge 12, der ligger den næste skriveopgave. Gyserroulette. Og I trykker på opgaven. Og når I trykker på opgaven, så kommer den sådan her frem, som der står i opgaven. I finder beskrivelsen af opgaven i dokumentet. Det er dokumentet. I skal bruge en almindelig terning. Skriv opgaven i dokumentet og aflever her på min uddannelse. For at se den, så trykker I her på gyserroulette. Så kommer I frem til et dokument, der ser sådan her ud. Gyserroulette. Tag en terning og slå. I skal bruge den oplysning, der står ud for det tal, I har slået. Lav derefter idémylder og skriv nøgleord ned. Idémylder, det er lidt det samme som en brainstorm, som vi har nogle gange, når vi har lavet. For eksempel hernede den første. Hvis jeg nu har slået en træer i, hvor skal historien foregå, så var det i en kirke. Så skriver jeg kirke, og så udenom kirke, så skriver jeg alle de ord, jeg kommer i tanke om omkring en kirke, som kunne bruges i min historie. Og så vælger jeg de vigtigste ord ud, som jeg tænker, de vil være rigtig gode i min historie. Så det skal I gøre både med, hvor historien skal foregå, hvornår historien foregår, hvem fortæller historien, hvorfor begås forbrydelsen, og hvad sker der. Og alt det her, det skal I så bruge jeres ord og jeres, de ting, I finder frem. Og så skal I lave en historie, hvor I har en begyndelse, en midte og en slutning. Og det er rigtig vigtigt, at I husker at bruge godt med tillægsord, sådan så vi kan få en spændende og farverig historie. Historien, den skriver I bare ned på næste side. Jeg har skrevet skrive. Her. Og så skriver I jeres historie her. Når I så er færdige med jeres historie, så kan I, som I godt kender, dele historien med mig og Britta. I kan også gøre det, at I går tilbage til min uddannelse. Og herinde, der er der en knap, der hedder aflevere opgave. Når I trykker på den, så kan jeg se, hvem der har afleveret deres opgaver. Det er meget smart. Det er lige til at komme i gang med. Prøv jer frem. Håber det lykkes, og ellers er I altid velkommen til at skrive. Vi står klar til at hjælpe jer.